Hej, Lene, Reform and Refresh. Jeg vil rigtig gerne både fortælle dig, men også vise dig omkring det at ligge med et neutralt bækken, neutralt core, når du træner reformeren. Både på grund af det at få fat i mavemusklerne, ikke at belaste ryggen for meget, men også at få fat i din bækkenbund. Det vil sige, det er stabilitet, styrke og mobilitet, men også rigtig meget om timing omkring dit åndedræt. Så det vil jeg gå i gang med nu. Så anbefaler jeg rigtig mange at have en pude. Grunden til, at jeg anbefaler at have en pude, det er, at du får hovedet op. Det vil sige, at du hviler din nakke og dine skuldre. Du får en lille smule mere fornemmelse af at komme ned, men dit bagerste del af ryggen, det nederste af ribbenene. Så du har mulighed for at være mere det jeg kalder et cylinderrør, det vil sige i forhold til dit bækken hernede, hofterne, og hele vejen op, at det her det ligger, man kan også kalde det i vatter. Så når du lægger hænderne ind her, så har du dit kønsben er nede i samme niveau som dine hofter, og du har en lille smule lændesvej, når du ligger her og hviler. Så i forhold til, at rigtig mange har lyst til, også for en sikkerheds skyld, det her med at skubbe lænden ned, det vil sige trække halebenet op. Det vil sige her, der får du rigtig meget fat i din nederste del af maven, men ikke lænden og ryggen. Det vil sige, du belaster, og du får ikke fat i det nederste, det vil sige det dybe mavemuskler. Så du skal ned og slappe af. Og når du ligger her, så handler det rigtig meget om den her stabilitet, timingen sammen med dit åndedræt. Og her så trækker du vejret ind, og indåndingen gør, at du bliver stabil, og ligesom at du får din indre jogging, din indre træning. Og så puster du let ud, når du skubber fra, og kommer op i din nakkepude. Og hvis jeg sætter fingrene her, så er der ikke noget her, der rører sig. Det vil sige, at den her afstand fra ribbenene til hoftekammen er det samme. Så det, der bevæger sig nu, det er hofteledet. Så her, der får jeg fat lige meget i forsiden og bagsiden, det vil sige maven og lænden og ballerne. Og nu det her, at begge ben er på barren. Hvis vi nu skulle løfte et ben, for eksempel arbejde med et enkelt ben, så er det fuldstændig det samme. Stabiliteten er det samme. Der er det rigtig vigtigt igen med timing af åndedrættet. Det vil sige, stabiliteten, styrken kommer sammen med åndedrættet, så bækkenbunden den er, kan man sige, med der. Så du trækker vejret ind her og puster ud. Og kommer ind igen. Indånding. Puster ud. Glæder mig til at se dig til træning. Hej.